Dette er den forbedrede kameravogne-panorering. Det, der er sket siden den første version, er følgende. Der er kommet en ny servo på med nylongear i stedet for med metalgear. Det larmer noget mindre. Så gearing ændret, således at der faktisk er en 1-til-1 gearing imellem servoen og mellem kameraet, således at kameraet kan bevæge sig 0-180 grader. Så er der sket nogle konstruktionsmæssige forbedringer. Den er lavet mere stabil, selve kameravognen. Afbryderen er sat herinde under, hvor den simpelthen sidder bedre. Vi kan lige samle vognen og prøve den. Kameraet, som sagt, der er jo magnet her i bunden, så vi kan montere den her. Således, vi har tændt kameraet. Vi tænder for mikrocomputeren. Sådan der. Så har vi så en, vi er nu en forbedret version af selve appen. Vi kan dreje lige ud. Vi kan dreje helt til venstre. Helt til venstre, lige ud igen. Helt til højre og helt til højre. Samtidig kan vi så ændre drejehastigheden. Vi går herover, gør det meget hurtigt. Vi kan sætte den på en middelhastighed. Og endelig kan vi selvfølgelig sætte den ned på lav hastighed. Og vi kan endelig dreje trinløst fra 0 til 180 grader. Appen er lavet i Blynk-systemet. Meget brugervenligt system. Der skal ikke kode særlig meget for at bruge Blynk. Der skal selvfølgelig kodes noget til selve mikrocomputeren. Men ellers er det simpelthen at kalde Blynk. Gratis software.